Vi har valgt en lidt anden vinkel ind i den her debat, nemlig bibliotekschefens rolle som ressourcestyrer. Kommer der nogle oplæg om det? Men inden vi går i gang, så har vi lige et par andre vigtige opgaver. Mens jeg står her og laver en indledning, så vil jeg gerne bede det afgående repræsentantskab, altså gruppe B-medlemmerne for det afgående repræsentantskab, om at komme herop. Jeg vil gerne bede de nyvalgte repræsentantskabsmedlemmer fra gruppe B om at komme herop. Og I skal ikke sidde og tøve, I skal bare komme, hvis I vil være så venlige. I skal bare komme. Værsgo at komme op. I skal bare komme op. Fordi jeg vil nemlig også som afgående faglig næstformand, der vil jeg gerne sige tak for samarbejdet. Tak for samarbejdet i repræsentantskabet her de sidste 4 år. Jeg synes faktisk, der er meget at sige tak for, og jeg synes også, når vi kommer så langt, at der er meget at sige velkommen til. Som medlem af repræsentantskabet, som faglig næstformand, så synes jeg faktisk, vi har haft et super godt samarbejde. Jeg vil ikke, jeg kunne, ja, men ja, ja, jeg tror, I kan godt høre, hvad jeg siger. Det er godt. Det har været en rigtig god rejse. Jeg synes, vi har haft et fantastisk samarbejde. Vi har haft nogle rigtig gode debatter. Og jeg synes også, at DB vokser, bliver synlig, bliver markant, bliver en fantastisk aktør ind i det her bibliotekspolitiske landskab. Vi har virkelig været med til at spille DB rigtig gode og rigtig stærke. Så tusind tak for det. Blomster. Nej, vi har ingen blomster. Bibliotekerne i Danmark, de er jo faktisk i en fantastisk udvikling. Og det kommer vi jo, det er jo det her, vi taler om de her 2 dage. Jeg synes, vi kommer ud til rigtig mange danskere. Jeg synes, vi slås, og vi kæmper, og vi får noget fantastisk godt ud af det. Vi ved godt, hver eneste dag ved vi godt, at vi kæmper, og det er en kamp på ressourcer og en kamp på midler. Men på trods af det, så synes jeg også, at bibliotekerne står stærkt, både i kommunerne og også i det nationale landskab. Vi er ikke i mål, det er ikke det, jeg siger. Vi kæmper videre. Og det vil jeg så sige, velkommen til det nye repræsentantskab. Vi skal kæmpe videre med det her, og det er rigtig spændende. Og ja, jeg vil lige sige, hvem det er, der er valgt, fordi så eftersom I siger jeres navne, så kan I både nye og gamle gå ned, fordi der er selvfølgelig også gengangere. Men det nye repræsentantskab for gruppe B, det er Lars Bornes, det er Jakob Lærkes fra Gladsaxe. Jo, men du... Ja. Det er Annette Gott fra Allerød, det er Christine fra Skive, det er Sara her fra Herning, det er Hanne fra Sønderborg. Hanne? Ja. Det er Jan Holmqvist fra Ulborgsund. Det er Kirsten Vest, Albertslund. Maria Frey Sjøblom fra Aalborg. Det er Thomas Angermand fra Gentofte. Det er Peter Højby fra Roskilde. Nu skal jeg holde tungen lige i munden. Det er Henrik Jokumsen. Det hedder ikke Iva mere. Institut for Informationsstudier. Ja. Det er Erik Hofmeister fra Det Kongelige Bibliotek. Det er Jonas Ting fra HK. Og det er Kirsten Martedal fra Forfatterforeningen, som ikke kunne være her i dag. Du er der. Undskyld. Så var det din kollega, der ikke kunne være her i dag. Ja. Velkommen til dig. Og så er jeg også så heldig at være valgt igen. Vi giver dem lige alle sammen en stor hånd, og tak fordi I lige kom herop. Og nu må I godt gå ned igen. Ja. Godt. Ja, I må gerne gå ned, men bare vent. I kommer igen.
Og tak, fordi I kom op på scenen her. Jeg synes faktisk, det er rigtig godt at se, hvem er det så, der er kommet ind i repræsentantskabet. Nu er det så, at vi skal have valgt en ny faglig næstformand. Og jeg ved, der er en kandidat. Det er nemlig Jakob Lærkes fra Gladsaxe. Men det er også sådan, at er det nogen af de nyvalgte repræsentantskabsmedlemmer her fra gruppe B, der tænker, at det kunne egentlig være smadret spændende, så er det altså også muligt at stille op på mødet her. Det kan jo godt være, at I har gået og tænkt noget og har lyst til at være kandidat, så skal vi selvfølgelig have et valg. Og så står jeg bare lige så stille og kigger, om der er nogen. Ved I hvad? Det er der ikke. Jakob, tillykke med posten. Vil du komme herop? Og Jakob, nu er det sådan, at du også får lov at sige lidt. Så værsgo, ordet er dit. Tusind tak, Kirsten. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan følge efter dig. Det er jeg. Den ene er den anden form, men lad os arbejde på det. Jeg tænker, at selvom der så ikke var et kampvalg, så alligevel fortælle lidt om, hvem er jeg, og hvad står jeg for. Og jeg sad nede i salen og tænkte, at da Sten holdt sit oplæg, at så bliver I nok straffet med at høre nogle af hans pointer, for i hvert fald så er formanden og jeg i nogen grad der på linje, og det tegner da meget godt. Mm-hmm. Til at starte med må jeg sige, at jeg er bibliotekschef i Gladsaxe, men jeg har i løbet af min karriere arbejdet med folkeskolebiblioteker, sportstilbud, kulturhuse, foreninger og nu også kommerciel biografdrift. Jeg har arbejdet med rigtig mange sider af et kulturliv. Men for mig har det altid været for biblioteket, at mit hjerte det banker. Sådan har det været for barnsben af, også med en mor, som har arbejdet i biblioteksområdet. Og det, jeg har set ved at arbejde ind i forskellige kulturtilbud, arbejde inden for forskellige sektorer, det er, at biblioteksområdet har en styrke, som vi, der sidder i salen, nogle gange glemmer. Vi simpelthen tager for givet. Biblioteksområdets styrke, det er kombinationen af en national sammenhængskraft og et kommunalt råderum og en mulighed for at gå ind i lokale opgaver. Derfor har jeg også sat mig i E-regionens bestyrelse, og jeg har også tidligere været i DDB's koordinationsgruppe. For det er netop det her sammenspil med et fællesskab og nationale interesser og de lokale behov, som er så vigtige. Jeg sidder også i IFLA Public Library Section, simpelthen fordi jeg mener, at nogle gange bliver vi i Danmark en lille smule selvfede. Og vi glemmer, at selvom vi er rigtig langt fremme, så kan vi godt kigge ud over landets grænser og lære af, hvad der sker andre steder. Nu mere end nogensinde er der brug for biblioteker. Bibliotekerne er en forandringsfaktor, som kan spille positivt sammen med lokalsamfund om læringsopgaver, det nævnte Sten. Skolesamarbejder, ældreområde, medborgerskab og byudvikling. Biblioteket er borgernes foretrukne mødested. Og som institution kan vi påvirke eller understøtte kommunale dagsordner og forbedre borgernes livskvalitet og livsduelighed og arbejde for at være, tror jeg, et nyt ord efterhånden, chancelighed. Chancelighed? Ja, jeg tænker, det sådan vægter lidt i begge retninger. I en tid, hvor de traditionelle public service-medier er under pres, så er bibliotekerne en vigtig stemme og det centrale sted. Bibliotekerne inspirerer folk til at vide mere, fremelsker læseløst, videbegærlighed og aktive lokalsamfund. Vi hjælper borgere med at navigere i et nyhedsinferno af fake news og lærer børn og unge at bevæge sig kritisk rundt i en digital verden. Det her, det er centralt. Det handler om, hvad det er for et samfund, vi ønsker. Hvis vi ønsker et samfund med borgere, der kan se ud over Facebooks algoritmer og filterbobler, og er vidende, kritiske og aktive, så er bibliotekerne spillerrøn. Public service handler ikke kun om, at medier er tilgængelige, eller bøgerne står på reolen. Det handler om meget mere. Det handler om at få folk til at åbne sig og interesserer sig for andet end det, der ligger lige for. Det handler om at få folk til at tage del i et fællesskab og et samfund.
Det handler om, at vi vil have et samfund, der bliver mere og mere polariseret, hvor de forskellige grupperinger råber af hinanden i kommentarboksene på Facebook fra hver deres lejr, eller et samfund, der bygger på den kerneværdi, der hedder debat, politisk debat og dialog. Det er grundlaget for vores videnssamfund og en kerneforudsætning for demokratiet. Vi står foran et vigtigt arbejde. Det er arbejdet med en åbning af biblioteksloven. Bibliotekslovens formål er at fremme oplysning, uddannelse og kulturel aktivitet ved at stille bøger, tidsskrifter, lydbøger og andre materialer til rådighed. Må ikke vi skal se, om vi kan få pillet lidt ved det? Skal loven åbne, så synes jeg, at det vigtigste fokuspunkt må være at flytte fokus fra materialer til mennesker. Understrege bibliotekernes rolle i at understøtte debat, dialog og demokrati. Og sikre, at den enkelte kommune bevarer muligheden for at agere efter borgerne og de lokale behov. Danmarks Biblioteksforening er en af de vigtigste stemmer i det her arbejde. Og der er behov for et aktivt og kommunikerende repræsentantskab. Men endnu vigtigere er det, at vi er et aktivt og kommunikerende og samarbejdende biblioteksvæsen. De stærke spillere og de gode kræfter på biblioteksområdet skal arbejde sammen og fortsætte det her gode samarbejde, der er i gang, og kommunikere både til væsenet og til offentligheden om de skridt, der er nødvendige at tage. Danmarks Biblioteksforening har igennem de sidste mange år været afsender på et utal af vigtige debatter og projekter, og har fået sat fornyet fokus på bibliotekerne. Det arbejde, Tænketanken har gjort med at undersøge og sætte fokus på vigtige emner, og det arbejde, det siddende repræsentantskab, foreningen og direktøren har udført, og den skarpe og vigtige stemme, de har været i debatten, har været og er uundværligt. Det arbejde ønsker jeg bare at bidrage til at fortsætte. Ja. Jeg har altid. En sidste ting, Kirsten. Du troede, du slap af sted med det. Jeg kan også tænde en gang imellem. Jeg har altid haft en kerneinteresse for biblioteks- og rumdesign. Det der med, hvor vigtige rummen er. Hvor vigtigt det er, der er rum, hvor borgerne kan mødes. Og da jeg sad og læste her forleden, så læste jeg en bog af en arkitekt, der hedder Art Vos, der designer biblioteker. Og det, der er så fantastisk, det er at blive mindet om fra en anden faggruppe, hvad det er, vi kan. Han taler nemlig om, i indledningen af offentlige rum, eller det tredje sted, holdes levende og give sammenhængskraft. Desværre bliver det offentlige rum til stadighed mindre offentligt, når det påvirkes og overtages af kommercielle kræfter. De, der ikke længere har råd til at betale et indgangsbeløb eller for en kop designerkaffe, bliver efterladt. Inklusion og chancelighed er hjørnesten i et kreativt og innovativt samfund. Og det er os, der har bolden. Tak. Skide godt. Super. Super. Tak for ordene, Jakob. Og jeg synes, det tegner rigtig godt for samarbejdet i det nye forretningsudvalg. Der skal Jakob nemlig også være medlem, men også i repræsentantskabet. Så det er rigtig fint. Og det er jo virkelig vand på, i hvert fald min mølle, det der med det samarbejdende biblioteksvæsen. Det der ord biblioteksvæsen bruger vi ikke så meget mere, men de samarbejdende biblioteker, de samarbejdende kommuner, det er virkelig noget af det, som jeg synes, vi skal forstå at udnytte rigtig godt og udnytte os endnu mere, end vi gør i dag. Fordi nu går vi over til den faglige del af det her temagruppemøde. Det der med, hvordan vi som bibliotekschefer har en super vigtig opgave i at styre de ressourcer, vi står i spidsen for. Det er ressourcer både i forhold til cool cash, men det er selvfølgelig også ressourcer i forhold til de personaler, de mennesker, der arbejder i bibliotekerne. Og det vi vil prøve at sætte fokus på i dag, det er netop, hvordan er det så, vi kan samarbejde på tværs af kommunerne. Det er faktisk noget, biblioteket her i Herning er super god til at orkestrere i forhold til for eksempel materialeindkøb. Men det er også noget, vi
i centralbibliotekerne også har enormt stor fokus på. Ja, det står faktisk også i vores kontrakt, at vi skal arbejde med at skabe rationaler ude på bibliotekerne i forhold til at lave tiltag, som kan lette arbejdspresset i forhold til netop materialevalg. Så i centralbibliotekarkredsen, cheferne for de 6 centralbiblioteker, er vi meget enige om, at det er her, vi kan gøre noget, vi kan lave nogle tiltag, vi kan lave nogle fælles ting, som faktisk i den grad kan være med til at lette arbejdspresset ud i bibliotekerne. Jeg kan sige, at vi har lydbogsindkøbet nu, vi har indkøb af den udenlandske litteratur, og lige om lidt kommer der også noget i forhold til bestsellere. Det er det, der er i støbeskeen nu, men det vil jeg ikke sige så meget mere om, fordi det kommer Birte Bornes også at fortælle om. Birte er ansat her i Herning, og Trine fra Ringsted vil fortælle lidt om, jamen, hvordan virker det så ude på biblioteket. Fordi det, det handler om, det er, at vi er enormt presset. Kommunale økonomi er vildt presset. Jeg gør det lynhurtigt omkring de her slides, fordi det er ligesom rammerne for, jamen, hvorfor er det, vi skal arbejde anderledes, mere rationelt, på en anden måde. Og det handler om, at den kommunale økonomi i den grad er presset. I kender det sikkert godt, så derfor behøver jeg ikke at uddybe det en hel masse. I Aalborg havde vi besøg af en konsulent, hedder det, fra Kommunernes Landsforening, Hans Andersen, hvor vi netop havde sat temaet op, jamen hvordan er det, vi i biblioteket kan arbejde ind i de kommunale dagsordner. Og der kom han med nogle af de her slides, som jeg har taget lidt i, netop om det her pres, som kommunerne er ude i. Vi skal effektivisere, fordi udgiftspresset det stiger, samtidig med, at udgiftsrammen den faktisk bliver formindsket. Det er jo staten og KL, der laver de her aftaler, men staten har jo nogle klare hensigter i forhold til, hvordan kommunernes økonomi skal vokse, eller netop det modsatte. Hans Andersen der, han kaldte faktisk det der gab for dødens gab. Og hvordan er det så, vi agerer ind i det? Vi diskuterede også, jamen, hvad er det egentlig for et råderum, vi har ude i kommunerne? Fordi både stat og kommuner er enige om, det går skide godt i Danmark, velstanden stiger, og vi får faktisk flere kroner i kassen. Men samtidig med det, så er der jo altså nogle ting, der kommer ind fra højre eller venstre, det ved jeg snart ikke, men nogle krav. For eksempel i forhold til demografi. Der er flere børn, og der er flere ældre, og flere ældre, der bliver mere og mere gamle, kan man sige, og har nogle behov, nogle plejebehov. Der skal være bygget skoler og børnehaver osv. til børnene. Samtidig forventer borgerne også, at velstanden, det er også noget, de kan mærke. Det er noget, jamen, jeg har mulighed for at få den hjælp, jeg har brug for. Jeg har mulighed for at sende mit barn i en kvalitativ skole osv. Så det der råderum, som faktisk ser rigtig godt ud, det lander på minussiden. Vi mangler nogle milliarder. Så derfor er vi også under pres. Ind i det her billede, synes jeg også, det er rigtig vigtigt at se. Det er jo ikke det der med at lave omstilling, rationale og gøre tingene på en anden måde. Det er jo ikke noget, der er startet hverken i går eller i dag. Det er lang tid tilbage. Og den her, den starter så lige efter kommunalreformen. Men også før der har vi jo været under pres i bibliotekerne i forhold til at skulle spare, tænke nye måder. Og de åbne biblioteker, de kommer jo faktisk her 9-10 stykker, hvor det virkelig, virkelig slår igennem. Og så ved jeg også godt, når vi snakker om 12 milliarder i omstilling, så er bibliotekernes andel jo ikke svimlende stor. Men det er jo den virkelighed, vi står i bibliotekerne. Fordi det er altså sådan her, kommunernes budgetter, altså alle kommuner i Danmark, det er sådan her, de ser ud fra 2018. Og der kan I jo så godt se den der lille grå flis, der er dernede. Det er faktisk ikke et ret stort stykke lagkage, vi har at gøre med. Det er kultur og fritid. Og når man så går ind og kigger på, hvordan er kultur og fritid så fordelt i forhold til idræt, biblioteker osv., ja, så bliver den der lille flis, den bliver altså ikke imponerende større. Så vi fylder ikke en hel masse, men på den anden side, så gør vi os jo lækre og nyttige
med alt det, vi laver, alle de opgaver, vi har med at gøre. Og netop det der med at tænke ud af boksen, gøre tingene på en anden måde, det er jo hamrende vigtigt, fordi vi skal finde ressourcer til at lave de der nye kerneopgave, som mange af os har defineret anderledes end bare ved at stille til rådighed. Vi vil så meget andet. Så vi skal tænke ud af boksen. Vi skal gøre tingene anderledes. Og jeg lægger selvfølgelig specielt mærke til kassen med de samarbejdende kommuner, fordi det er der, vi er værd at bevæge os hen imod lige i dag. Så det der med at arbejde på tværs, sammen på tværs, lægge nogle arbejdsopgaver over til andre biblioteker, gøre tingene mere rationelt, det skal så gerne give os nogle flere handlemuligheder, nogle udviklingsrum, så vi bedre kan prioritere de opgaver, vi har på bordet. Vi vil jo gerne det her nye biblioteksbegreb. Vi vil meget mere og meget andet end bare at stille til rådighed. Vi vil arbejde aktivt sammen med borgerne. Vi vil arbejde med partnerskaber. Vi skal gøre en masse i forhold til at demokratiudvikle, lad os bare kalde det, børn og unge, sådan at de bliver parate til at være samfundsborgere. Og så er det bare, vi skal altså have modet. Vi skal have viljen til at gøre tingene anderledes. Det er ikke altid nemt at dreje et bibliotek og dreje et bibliotekspersonale. Det er noget, vi også skal diskutere i fællesskab. Hvordan arbejder vi bedst med den her forandringsledelse? Hvordan er det, vi bedst kommer i land med at opfylde den kerneopgave, vi har, med at følge den vision, vi faktisk tænker, vi har for vores bibliotek? Hvordan er det, vi kan arbejde, så den kan blive indfriet? Og det er så det, vi skal høre nogle konkrete eksempler på, nemlig Birte Bornes, som starter, og så Trine Nettelsen, der kommer bagefter. Værsgo, så går jeg ned. Hvordan tænder man for den her? Hvordan tænder man for den her? Hvordan tænder man for den her? Hej. Spørgsmålet er, om det er rart at komme lige her før frokost, hvor folk de bare glæder sig til at skal ud og spise. Jeg tror bare, det ville være værre, hvis jeg var kommet lige bagefter, hvor folk er ved at falde i søvn. Vi har ikke ret lang tid, Trine og jeg, til at fortælle lidt om, hvad det er, vi arbejder med til daglig. Så jeg vil lige sige indledningsvis, I er meget velkomne til at tage fat i os bagefter for at høre mere om det, hvis ikke vi når noget debat. Grib endelig fat i os. Jeg står her som repræsentant for centralbibliotekerne. Som repræsentant for centralbibliotekerne og for centralbibliotekernes tilbud om fælles centralt indkøb af diverse materialer, fysiske. Vi er tovholder i Herning på den fysiske materialoverbygning, det samarbejdende centralbiblioteksvæsen, og alle seks centralbiblioteker har hver især deres tovholderfunktion. Og i Herning har vi så fået den her på materialeoverbygning. Vi har jo nogle tiltag som, og tilbud til jer, som vi meget gerne vil præsentere, og meget gerne vil have bredere ud i biblioteksvæsenet. Den første, det er, som I ved, det er den her CB Fælleskøb udenlandske bøger, som har eksisteret i en årrække. Det betyder, at for lang tid siden, for mange år siden, der besluttede centralbibliotekerne, at de ville vælge for hinanden. Der var ingen grund til, at der sad seks centralbiblioteker, og hver især valgte det udenlandske litteratur. De fordelte så DK5 imellem sig og valgte til hinanden, og på et tidspunkt så besluttede vi, også i lyset af, at folkebibliotekerne igennem de 20 år, jeg i hvert fald har siddet med noget med materialevalg, har sagt, hvorfor er det, at centralbibliotekerne ikke kan katalogisere vores udenlandske bøger? Hvorfor er det, vi hver især skal sidde på vores lille folkebibliotek og bakse med det? Det gjorde vi så også i centralbiblioteket. Vi siger, jamen nu er det os, der katalogiserer de udenlandske bøger. Til at begynde med var det DBC, der gjorde det for os. Nu har vi overtaget det i Herning til den halve pris. Og det vi gør, det er jo, at vi på baggrund af de bøger, som centralbibliotekerne vælger for hinanden, der sender vi en liste ud til de, der er jer, der ønsker det.
og så får I lov til at vælge dem, og når I så køber dem, så er de simpelthen, der er de simpelthen katalogiseret, og I kan indgå dem. Og det kan ske på baggrund af nogle indkøbsprofiler, som I hver især laver ud fra, hvad jeres behov er. Servicen er gratis for folkebibliotekerne, så køber I udenlandske bøger, så meld jer endelig til den her ordning. Vi betaler implementeringen, og vi laver også alt arbejdet. Det er simpelthen et tilbud, man næsten ikke kan undslå sig. Administrationen den er simpelthen i Gentofte, og det er til Bo, og man melder sig bare til, og så går vi i gang med det samme. Det er så den, jeg starter med den her, fordi den er gratis. Den næste, det er lydbøger. Der er faktisk næsten 70, jeg tror, der er kommet 70 biblioteker med på lydbogsordningen. Og den koster altså lidt. Den er afhængig af jeres årlige budget, hvad I bruger på fysiske lydbøger. Men den bygger på det samme. Biblioteket laver en indkøbsprofil, og så går man ind, og så går vi centralt ind og forhandler på vegne af jer med forlagene. Det, der er forskellen ved de fysiske lydbøger her, det er, at I binder jer på forhånd til at aftage det, der forhandles hjem. Når forhandlergruppen sidder og forhandler, så det resultat, der kommer ud af det, det skal I købe. I må ikke gå ned og nedjustere. I må meget gerne opjustere. Men det, der er faktisk i den periode, den testperiode, der var først og siden det sidste halvår, altså I kan alle sammen se, at priserne er jo stort set halveret. Så det virker altså, at man går ind og forhandler de her priser. Vi har en materialvalgsgruppe, der sidder rundt omkring i landet, Helsingør, Varde, Vejle, Aarhus, Aalborg, og de sidder simpelthen og tagger og rater de her lydbøger, som forlagene lægger op, og på baggrund af at det går forhandlergruppen så ind og forhandler prisen med forlagene. Vi arbejder konstant på at forbedre produktet, vil jeg sige, og vi har også nogle tiltag, som nu, blandt andet har vi et udviklingsønske om, at vi egentlig kan sende et forslag ud til jer, inden forhandlergruppen går i gang, således I faktisk får muligheden for at opjustere eller nedjustere. Det arbejder vi på. Så har vi noget i støbeskeen, som hedder CB Fælleskøb Bestseller. Det har vi snakket en masse med forlagene om, vi har haft nogle møder, og de siger, jamen bestseller, hvad med at tage mellemgruppen med lidt længere ned? Så det er en arbejdstitel, den her, der hedder CB Fælleskøb Bestseller, i mangel af en bedre overskrift. Men det er igen automatiseret materialevalg, ligesom lydbøger, med forlagsforhandling. Og igen, formålet er at forhandle lavere kostpriser. Det er også at få bøgerne ud på bibliotekerne, på hylderne, på udgivelsesdagen. Katalogiseret sådan, at man for eksempel ikke behøver at lave forhåndsreserveringer i papirform. Det er noget, vi bruger meget tid på i Herning. Man kan jo sådan set næsten reservere, en bruger kan reservere en bog, næsten inden forfatteren har skrevet den, hvis bare forlagene har annonceret med, at den kommer. Og igen, det er jo altså at aflaste manuelle processer i forbindelse med forhåndsreserveringer, og der er altså nogle besparelsespotentialer, kan I se, både her og også ved både udenlandske bøger og ved lydbøger. Der er nogle personale ressourcer, I sparer, og der er også noget økonomi i det. Vi har ligget underdrejet et halvt års tid på grund af, at SKI har været inde og undersøge, om det har været i karambolage, om det har været i konflikt med den nuværende rammeaftale, der er på levering af fysiske bøger, delaftale 1, og det har de meldt ud, at det er det ikke. Så vi starter lige så stille op igen og regner med at gå live en gang i efteråret 2018. Og der er igen nogle prisforslag her, som I kan se.
men der er i hvert fald et potentiale. Der er, nu kommer jeg lige til valg, plus danske bøger, og det er mere for at sige, det er ikke et centralbiblioteksprojekt. Jeg har oplevet, at folk har haft svært ved at skelne de forskellige tilbud fra hinanden. Det her, valg plus danske bøger, det er et tilbud fra biblioteksmedier. Så det har sådan set ikke noget med centralbibliotekerne at gøre. Det er et tilbud, som man kan få via biblioteksmedier, hvor de tre andre, det er centralbibliotekerne i fællesskab, der har det tilbud. Grunden til, at det sådan nogle gange bliver blandet lidt sammen, det er, at biblioteksmedier er de, der står for IT-løsningen, altså IT, den der hedder ValPlus-applikationen, som det hele bygger på. ValPlus Danske Bøger har altså ikke noget med centralbibliotekerne at gøre, men det er enormt troværdigt, fordi det er Herning-bibliotekerne, der rater og tagger BKM-listen, ugelisten for biblioteksmedier. Lige for at sige, at det skiller der. ValPlus-applikationen, som ligger til grund for alle systemerne, det er dels et forhandlingsmodul og et ValPlus-modul, hvor data genereres, og den her applikation, som I kan læse her, den kan faktisk uden videre skaleres op til at omhandle alle danske bøger. Det vil sige, at vi faktisk med det system kan gå ind og vælge samtlige danske bøger for alle folkebiblioteker i landet. Så det vil egentlig være en sammenblanding af ValPlus plus centralbibliotekernes tilbud. Det er et fremtidsperspektiv, der er muligt med den applikation. Og det vil sige, at centralbibliotekerne kunne gå ind og vælge alle fysiske materialer for folkebibliotekerne i hele landet. Med et stort besparelsespotentiale til følge. I må meget gerne komme og snakke med os om det bagefter. Ja, så kommer det fra det virkelige liv. Jamen, hej, jeg hedder Trine. Jeg har 2 gange prøvet at lave den her proces med ValPlus. Jeg vil starte med at sige, at jeg er bibliotekar, fordi at nogle gange kan jeg godt være lidt onde ved bibliotekarerne, når jeg taler om det her, så det er bare lige for at sige, at jeg er selv en af dem. Jeg har prøvet det for en del år siden i Slagelse, og har gennemført det for et års tid siden i Ringsted. Og det har været fuldstændig den samme proces, og de samme ting, vi har været igennem. Grunden til, at jeg synes, at det her er interessant, er fordi, at der er jo en vis antal ressourcer. Der er et vist antal bibliotekartimer, og dem vil vi gerne bruge på rigtig meget af det. Men noget af det er ikke sebar for vores brugere, og derfor vil jeg gerne flytte nogle af de timer til noget direkte borgerbetjening i en eller anden form. Og rigtig mange timer, der har været de 2 steder, er blevet brugt på at sidde og vælge bøger og købe ind. Det gør man meget forskelligt, men det har i hvert fald været stort. Så noget af det, grund til, at jeg gerne vil prøve at bruge ValPlus, det var, at jeg vil gerne frigøre nogle ressourcer. Så vil jeg gerne vende mindsetet hos bibliotekarerne fra, at det, der var vigtigst, ikke var indkøbet, men faktisk at formidle det, man havde købt. Fordi det er hjerteblod hos rigtig mange bibliotekarer, det der med at købe. Det er mig, der vælger. Jeg ved bedst for mine brugere, hvad de skal have. Det kan vi så diskutere, om vi er enige i. At, jeg synes faktisk, at Birtes folk gør det rigtig godt og vælger, når de vælger for mig. Og så er det faktisk også givet os på et mindre bibliotek en lidt ro i, at der bliver faktisk lavet en liste hver uge, som man sådan uden nærmest at kigge på den, kan sende afsted, hvis der er noget sygdom eller noget ferie. Så der har været... Det er i hvert fald mine begrundelser for at gøre det. Så er der rigtig mange. Jeg havde især første gang, jeg lavede det her, et kæmpe modstand imod at gøre det.
fordi at det var simpelthen det mest forfærdelige, der nogensinde kunne ske. For det første startede vi med at tro, at det var en privat virksomhed, der skulle vælge for os. Så går det jo helt galt. Hvordan kunne de finde ud af det? Så var det Herning, så blev vi en lille smule mere rolige, men alligevel, hvordan kan det overhovedet lade sig gøre, at man kan det? Så noget af det, der er rigtig vigtigt, det er, at man bruger rigtig lang tid på at tale om, hvorfor er det, man gør det, og hvorfor kan det overhovedet lade sig gøre? Det havde jeg, nogle bibliotekarer, der sagde, jamen, så er jeg jo ikke en rigtig bibliotekar. Og så måtte jeg jo sige tilbage, men så er jeg heller ikke en rigtig bibliotekar, for jeg har ikke købt ind i 10 år, og jeg har da alligevel betjent låner i al den tid, og synes jeg selv, gjort det sådan rimelig fornuftigt. Så man skal tale om, hvad er det, der er frygten ved at lade nogle andre vælge. Nu har jeg prøvet det 2 gange, og min bedste overbevisning er, 90% af det, vi vælger, det vælger alle andre biblioteker også, i større eller mindre antal eksemplar. Og så er det jo, at når vi laver de her indkøbslister, der bliver præsenteret, jamen så er det jo os, der har lavet valget. Og det er kun ud fra det valg, vi har lavet, at listerne bliver dannet. Så det er jo vores valg. Det skal vi hele tiden have for øje, og det er det, vi hele tiden skal i tale sætte. Så det skal man snakke rigtig meget om, inden at man bare giver løs. Så er det en rigtig god idé at inddrage alle dem, der har købt ind, eller sidder og køber ind nu, og være med til at lave de her indkøbsprofiler. Fordi der er sidder nogle eksperter rundt omkring, der er fantastiske gruppe 40 på rejsebøger, og nogle, der er i 63, og hvad ved jeg. Men de bliver faktisk overrasket, når de skal gennemgå det her, fordi det er et kæmpe arbejde. Men lad alle få en stemme i det her, og få sagt noget om, hvad det de synes, fordi så føler de, at de har puttet noget ind i det. Så når man så har valgt at gøre det, og man har lavet de her indkøbsprofiler, og det kan tage rigtig, rigtig lang tid, det er en proces, når man skal igennem DK5-systemet, så tror jeg, det er noget med 3.665 DK5-nummer, man skal igennem. Og det slipper man altså ikke for. Jo, hvis man kopierer nogle andres, det kan man godt gøre. Det tror jeg godt, man kan gøre. Men når man har lavet dem, og man sætter det i værk, så har jeg i hvert fald med stor fordel 2 gange lavet 2 bibliotekarer sidde og gennemgå dem hver uge og sige, ser det rigtigt ud? Altså ikke kun en, der bare trykker på knappen, men simpelthen gennemgå det hele, sådan så man føler sig tryg i det, man har lavet. Og når man så har lavet, listerne, så sender man afsted. Og er der nogle fejl, så får man rettet på sine indkøbsprofiler. Fordi det er desværre sådan ofte, at det er sgu ens egen fejl, der slår ud på de her lister. Det er jo dødirriterende, ikke? Altså, tænker man, det skulle ikke have været en, det skulle have været 0. Skal jeg faktisk ikke have noget i Ringsted om Zambias undervisningspolitik? Det kan jeg godt undvære. Men det er os selv, der har lavet listerne. Så for at komme igennem den her proces, så kræver det rigtig lang tid forberedelse, og det koster altså også nogle timer i indkørsel bagefter. Men nu taler jeg lige fra Ringsted, at vi brugte 16 timer ugentligt på materialevalg, både børn og voksne, og vi har skåret det ned til 4. Og da jeg var i Slagelse, hvis jeg husker rigtigt, så tror jeg, vi gik fra 37 timer om ugen til 8. Og så tror jeg, hvis I spørger nogle af alle de bibliotekarer, der har været underlagt det her helvede, som nogle af dem synes, det har været, så hvis I spørger dem i dag, så går det nu egentlig meget godt. Altså, det har ikke været så forfærdeligt, fordi vi kan jo altid rette til, vi kan altid ændre profilerne. Og nogle gange, så skriver vi det også til Herning, eller vi skriver til biblioteksmanden, så skriver til Herning, hvorfor har den her fået den her rating, og hvorfor har vi fået den. Og så er der en forklaring, og så nogle gange er vi enige, men nogle gange får vi jo så også nogle materialer på vores sted, som vi ikke havde valgt. Og hvad hvis nu de får rigtig mange udlån? Det ved vi jo heller ikke. Altså, der er jo forskel på, alt efter hvem det er, der køber ind, hvad er det, vi får, også når vi får nye bibliotekarer, eller når nogen stopper, og sådan noget. Så jeg tror på, eller jeg ved, at der er en masse ressourcer at hente i det her. Så sådan lidt hurtigt, dør den bibliotekariske faglighed? Nej, det gør den ikke på nogen måde. Det, jeg tror, der kommer ud af det, det er, at når materialerne så kommer, så er de faktisk interessante at kigge på for bibliotekarerne, fordi de har ikke set dem før. Og så kigger de dem lige igennem.
De får ikke lov at stå hos os. De kan få lov at se dem, mens nogen indgår dem. Og så kan de formidle dem, når de sidder ude i udlånet. Tilhørende det her, der er også et formidlingsværktøj, hvor man kan gå ind og se, hvad der blev købt i de forskellige uger. Og det har jeg præsenteret både for bibliotekarerne, men jeg har også præsenteret det for mine assistenter. Fordi at, de har altså også en formidlingsopgave, og der er heller ingen grund til, at de ikke skal vide, hvad det er for nogle materialer, der bliver købt. Dem, som ikke sidder og klargør. Men jeg tror, desværre, det ved jeg ikke, men det må være, fordi de ikke har brug for det, men jeg tror, at vi har haft det nu kørt sådan med det et halvt års tid i Ringsted. Jeg tror, der er 5, der har været inde og kigge i den her formidlingsting. Så det lykkes jo. De klarer sig jo, de stakkels bibliotekarer. Så jeg kan kun sige, at vi er rigtig glade for det, og for os har det været en stor ressourcebesparelse, som vi har valgt at bruge på noget formidling i udlånet, men som vi også har brugt på arrangementer. Så for mig har det virket 2 gange. Ja, det var det. Bliv. Tusind tak for jeres oplæg. Konkrete eksempler på, hvordan vi faktisk, ikke helt nemt, men i hvert fald kan finde nogle ressourcer, som vi kan bruge til nogle af de andre ting, som vi synes er super vigtige. Der er lige 5 minutter, hvis der er nogen, der har en kommentar eller nogle spørgsmål. Jeg ved ikke, om Birte, du har noget, du vil føje til. Det der med applikationen måske. Den er. Nå ja, altså når vi snakker fremtidsperspektiver, så er det leverandøruafhængigt. Altså den applikation, der er lavet en samarbejdsaftale med biblioteksmedier, og det er et eller andet med, at hvis vi vil, så er det sådan noget med en dualizing. Jeg er ikke helt inde i det, men altså hvis vi på et tidspunkt med de her fremtidsperspektiver, så kan vi selv gå ind og overtage den applikation, og så overtager vi jo altså også driften af den og udviklingen af den. Men det ligger faktisk i aftalen, at det er en mulighed, som vi kan vælge alle 6 centralbiblioteker sammen, og forhåbentlig i samarbejde med DDB. Ja, for DDB er jo inde over det her også, så vi ikke kommer til at gøre noget, som ikke er hensigtsmæssigt i forhold til den generelle retning for udvikling. Mm-hmm. Ja. Er I fuldstændig talt i stykker? Ja. Men vi gør så klar til at gå til frokost lige om et øjeblik. Og så kommer ministeren i eftermiddag. Vi får en rigtig god bibliotekspolitisk debat. Og jeg ved godt, det her det ligger lidt til en side, men det er jo en brik ind i at skabe mulighedsrum i forhold til at arbejde med det her nye biblioteksbegreb, som måske ikke bliver en del af en ny bibliotekslov. Så jeg håber virkelig, at I har samlet krudt til eftermiddagens debat, både fra det, vi har hørt tidligere i dag, og de sessioner, vi jo har haft i forskellige fora omkring den nye bibliotekslov, eller debatten om den nuværende bibliotekslov og retningerne for en eventuelt ny. Så jeg ser frem til eftermiddagens debat, og tak for nu.